Vigepligt. Et luftfartøj må ikke køre eller flyve så nær andre luftfartøjer, at der kan opstå fare for sammenstød. Det er jo ligesom når vi kører bil. Når to luftfartøjer nærmer sig hinanden, skal det luftfartøj, der ikke har vigepligt, holde sin styrede kurs og fart. Hverken denne eller andre bestemmelser i lufttrafikreglerne fritager dog luftfartøjschefen fra at foretage sådanne manøvrer, herunder manøvrer baseret på ECAS udstyr, der bedst tjener til undgåelse af sammenstød. ECAS udstyr, det er sådan noget Automatic Collision Avoidance System, et elektronisk advarselssystem imod andre fly. Luftfartøj, som har vigepligt, skal undvige i god afstand og tænke på effekten af randhvirvler. Taler vi om mødende luftfartøjer, som vi kan prøve at se her, så er reglen den, at begge luftfartøjer skal ændre deres styrede kurs til højre. Som vi ser, det her fly her ændrer sin styrede kurs til højre, så skal det andet fly også ændre sin styrede kurs til højre. Bemærk, det gælder alle mødende, også svævefly, der møder motorfly. Alle skal vige, når det er anden trafik, der kommer forfra. Luftfartøjer på skærende kurs. Når to luftfartøjer i samme højde, eller i omtrent samme højde, styrer kurser, som skærer hinanden, så har det luftfartøj, som har det andet luftfartøj på sin højre side, vigepligt. Og det er jo så det luftfartøj her, som har det andet på sin højre side. Viger ved at dreje til højre og flyve bag om det andet luftfartøj. Der er dog undtagelser fra denne regel. Det er sådan, at kraftdrevne luftfartøjer, der er tungere end luft, skal vige for luftskibe, svævefly, dragefly og balloner. Luftskibe skal vige for svævefly, dragefly og balloner. Svævefly og dragefly skal vige for balloner. Kraftdrevne luftfartøjer skal vige for luftfartøjer, der ses at slæbe andre luftfartøjer eller genstande. Ved bestemmelse af vigepligt betragtes et motorsvævefly som et kraftdrevet luftfartøj, når motoren er i gang. Indhentende luftfartøjer har vigepligt og skal, hvad enten de stiger, går nedad eller flyver vandret, holde sig klar af det indhentede luftfartøj ved at ændre styret kurs til højre. Prøver vi at se her, vi ændrer styret kurs til højre. Ingen efterfølgende ændring i de to luftfartøjers stilling i forhold til hinanden fritager det indhentende luftfartøj for denne forpligtelse, før de har passeret og er fuldstændig klar af det indhentede luftfartøj. Det kunne godt være sådan, at det fly her måske ville dreje ind foran det fly der, og så ville det jo lige pludselig være det fly der, som hvis de nu var på skærende kurs, havde vigepligt, men flyet her beholder sin vigepligt indtil han har passeret og er fuldstændig klar af det indhentede luftfartøj. Hvornår er man så indhentende? Det er man, når man nærmer sig et fly bagfra i en vinkel på under 70 grader i forhold til det indhentede flys længdeakse. Det kan vi så se, det passer faktisk med de lys, der er angivet på flyveren. Se, vi har et hvidt lys, som sidder her på haleplanet, og det lyser bagud i sådan en vinkel på 140 grader, 70 grader til hver side. Og kan man se det hvide lys, jamen så er man indhentende. Flyver man i det område her, så er man på skærende kurs, og det er man så også, hvis man flyver ind mod det andet fly fra den side her. Når man kommer herop fra den side her, så kan man se det røde lys, og det betyder så, at man har vigepligt over for flyet. Vigepligt ved landing. Et luftfartøj under flyvning eller et luftfartøj, som manøvrerer på jorden eller vandet, er pligtigt til at vige for luftfartøjer, der er i færd med at lande eller foretage den sidste del af indflyvningen til landing. Når to eller flere luftfartøjer, der er tungere end luft, nærmer sig en flyveplads for at lande,
så skal hvert af dem vige for et hvert luftfartøj, der befinder sig i en lavere højde. Luftfartøjer i lavere højde må ikke udnytte denne regel ved at skære ind foran eller indhente et luftfartøj, der foretager sidste del af indflyvning til landing. Kraftdrevne luftfartøjer er pligtige til at vige for svævefly. Et luftfartøjschef, som er vidende om, at et andet luftfartøj er tvunget til at lande, er pligtig til at vige for dette. Når to luftfartøjer styrer modsatte eller næsten modsatte kurser, når de taxier på jorden, skal de begge standse op, og hvis det er muligt ændre kurs til højre for at passere hinanden. Når to luftfartøjer styrer kurser, som skærer hinanden, har det luftfartøj, som har det andet luftfartøj på sin højre side, vigepligt. Et indhentende luftfartøj har vigepligt og skal holde sig klar af det indhentede luftfartøj. Et luftfartøj, som kører på manøvreområdet på en flyveplads, skal vige for luftfartøjer, som er under start eller ved at starte. For at forhindre ulovlig baneindtrængning skal et luftfartøj under kørsel på manøvreområdet på en flyveplads stoppe foran alle markerede ventepositioner, med mindre tilladelse til at fortsætte er modtaget fra kontroltårnet. Og det var så sådan nogle markerede stoplinjer, der er vist her. Et luftfartøj under kørsel på manøvreområdet på en flyveplads skal stoppe foran alle tændte stopbarer, og må først fortsætte, når lyset slukkes og en tilladelse fra kontroltårnet er modtaget. Her ser vi et eksempel på, hvor vi har stopbarer. Det er de her røde lys, der er anbragt foran selve stoplinjen. Og man må altså først passere, når man har fået tilladelse fra kontroltårnet, og de her stopbarer her, de er slukket. Hvis man kører forkert på en flyveplads, så skal man, hvis man er kommet ind på en bane uden tilladelse, straks meddele vedkommende lufttrafiktjenesteenhed om situationen. Og hvis der er en egen rullevej, man kan lokalisere, så skal man forlade banen hurtigst muligt, medmindre andre instruktioner er modtaget. Og derefter skal man så stoppe luftfartøjet, og hvis man er på en rullevej og ikke ved, hvor man er, så skal man stoppe og underrette vedkommende lufttrafiktjenesteenhed om situationen, herunder den sidste kendte position, man var på. Det er jo omkring lufthavne, at trafikken den ophober sig. Fly skal starte, og fly skal ned og lande. Derfor har man lavet en ting, man kalder trafikrunde på en flyveplads. Og man er pligtig til at starte og lande mod vinden, med mindre sikkerhedshensyn gør, at man lander i modsat retning. Et luftfartøj, der manøvrerer på eller i nærheden af en flyveplads, er pligtig til at iagttage al anden flyvepladstrafik med henblik på undgåelse af sammenstød. Man er pligtig til at følge eller holde sig klar af trafikrunden. Man er pligtig til at foretage alle drej under indflyvning til landing og efter start til venstre, med mindre andet instruktion er modtaget fra lufttrafiktjenesteenheden eller andet er foreskrevet af Trafikstyrelsen. Og her på skitsen heroppe, der kan vi jo se en typisk trafikrunde, en venstrehåndsrunde, hvor vi starter imod vinden. Se vinden på vindposen her, og starter op mod vinden. Så drejer vi på tværvind, når vi kommer op i sikker højde. Og herom, det kalder vi, at vi flyver på medvind. Det her kalder vi så venstre medvind, det her til bane 09'er. Så går vi om og drejer på base, som man kalder det stykke her. Og det sidste del af indflyvningen, det kalder man finale. Navigationslys skal anvendes fra lokal solnedgang til lokal solopgang. Og som I kan se, så består det af en rød og en grøn og en hvid lampe. Sidder en grøn lampe på højre vingetip, som lyser fremad, og
lidt skråt bagud. Det spænder over en vinkel på 110 grader. Vi har en rød lampe, der sidder på den venstre vinge og lyser i 110 grader. Resten af cirklen her, det dækkes så af et hvidt lys, som lyser bagud i en vinkel på 2 gange 70 grader eller 140 grader. Om natten, der er det jo selvfølgelig vigtigt, at vi har tændt vores navigationslys, så andre fly de kan se, hvilken retning vi bevæger os i. Et andet lys, vi har på vores flyvemaskine, hedder antikollisionslys. Og hvis de er monteret og funktionsduelige, så skal de være tændt om dagen. Og dur de ikke, jamen så kan du bare ikke flyve om natten. Antikollissionslyset, det kan være enten sådan en blinkende rød lampe, eller en strobe light,